fællesskabet egentlig for idrætten? Det betyder, at du kommer afsted, for der er nogle venner, der siger, skal vi ikke, skal vi ikke spille, skal vi ikke lave noget, skal vi ikke gøre noget. Og du bliver ved med det, fordi du har et kammeratskab. Ja. Så det er en kæmpe stor del af det. Min familie er lige flyttet fra en by til en anden by. Og der skal man jo desværre stoppe med det idræt, som ungerne går til, og de kammerater, man laver cykler med, og hvad vi ellers gør. Ikke? Det er noget af det, der er ret svært, når man kommer som ny tilflytter, faktisk. Jeg tror på, at hvis man tænker idræt på en ny måde, og tænker fællesskaber på en ny måde, så kan der nogen, der pludselig passer ind og synes, det er sgu fedt at være her. Jeg kan være mig selv på en helt anden måde, end man kan i de eksisterende rammer, der er.